Nu. Hej Munter, det er Junker. Hej Junker, det er Munter. Vi står her på Stændertorvet i Korsbæk, og bagved der er der jo fuld gang i valgkampen. Men vi skal jo ikke snakke politik. Vi snakker faktisk aldrig om politik. Det passer ikke. Nå, okay. men vi skal snakke om noget helt andet, fordi at, jeg er lidt i tvivl om, hvad min julekalender skal handle om i år. Og nu har jeg lige fanget dig hernede på Stændertorvet. Hvad skal den handle om? Altså, når vi står her, vil det jo være oplagt, at den skulle handle om parkering. Også med min baggrund. Men det synes jeg så alligevel ikke. Nej, lad os bare... Nej, Junker, ved du hvad? Jeg synes, du er så god til... Ved du hvad, et parkeringstema, det er der aldrig været lavet en julekalender om. Nej, det er faktisk rigtigt. Det kunne faktisk være en virkelig sjov parkering. Jeg kan komme med mange sjove historier. Men der er mange ting, jeg har parkeret igennem tiden. Ja, rigtigt. Jeg har faktisk en mappe i min Outlook, der hedder parkeret. Det er mine to-do's. Når de er lavet, så hedder de parkeret. Jamen, Junker, jeg synes faktisk, du er så god til at fortælle de der lidt skæve historier. Og jeg synes, når det er en julekalender, så synes jeg, du skal besøge nogle af de iværksættere, som virkelig, kæmper med at skabe julestemning, omsætning og samtidig have fred og ro til at være der for deres familier. Jeg ved, hvor hårdt det er at være selvstændig. Og der må være masser af selvstændige, små, dejlige historier, du kan fortælle. Det vil jeg overveje. Er vi ude i at skal besøge en frikirke? Er det sådan noget? Altså, jeg tænkte ikke sådan noget... Ja, det er at... Skal det være religiøst? Nej, det behøves det ikke. Jeg tænker mere kommercielt, jo. Det ved du. Det ved jeg. Jeg tænker alle de der små selvstændige, der åbner vinbar, smykkebutikker, webshops med små skæve steder. Og især hvis jeg kan få lidt smagsprøver. Ja, det må vi gå efter. Det går vi efter. Jamen, god fornøjelse. Tak.